Helvede, det er det sidste her. Ikke igen. Seriøst. Nej. Okay, jeg tager den. What the fuck? Wow. That's why they put me in. Let's go. For fuck's sake. You're the last one. Complete the mission. What the fuck is that symbol? Oh my god. Let them try to get through. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sounds. Holy shit. What the fuck? I can play it all at once if you want. Come on, hit us. Do it, do it. Oh fuck! One enemy remaining. Nice. Nice! Eller død. For fuck's sake. Yes, I did it. Fuck der traktor. Jeg vil så gerne køre din traktor. Jeg skal ikke stoppe. Altså spiller hun sådan med en hånd eller sådan noget? Den anden er nede i bukserne, det kan jeg godt fortælle dig. Nej, nej, nej! What the fuck? Det er da helt utroligt. Godt stadig. Nå. Ja, okay. Hold kæft. Det tager mig lidt i tid at indse, hvad fuck han siger. Fucking dum. Skal jeg lige revive dig? I'm out of here. Gør det. Okay. Your duty is What the fuck is hun? This feels different. Nå, men jeg sparede pengene på min gun. Barrier pin sight. Nu så også, vi står lige igen. Reloading. Nah. Wall raised. One enemy remaining. Okay. Vil du have den her? Healing. Vi er ikke blander poker eller sådan noget. Ja, den skal igen. Nej, altså hun har brugt sit pug sådan 5 gange, ikke? Og så har hun misset det 5 gange. De fucking svin, at du prøvede på det der. Det er for det. tog han de killet bare. Ja, det er fint nok. Last player standing. Nice! Vores bots, de er væk, Oliver. Ja, har du ikke lagt mærke til, hvor mange der bruger bok på modstanderen? One enemy remaining. Det er Wow! Det er anden gang, det sker. Den rammer om. Ej, hvorfor får han gratis kills? Ja, tak! Jeg har det ikke igennem! Jeg er der. Jeg fik det igennem væggen! Jeg synes, den. Jeg Reloading. Ja. Det er fandme en broken character. Stock it. 3 times that. One enemy remaining. Even. Og det er derfor, der hedder Stage Shotgun. Selvom man da mener, at det er Shotgun Sage, at det knap dør for. Nej. Se, det der, det var fandme. Jeg skød på nieren heroppe sidst. Der var bare din fucking hund. Står begge to holder samme sted. Spiken er der. Nikolaj på landsholdet. One of my cameras is broken. Can I get a drop? Wait. Okay. It's fine. Okay, it's fine. Nikolaj, vil du ikke give mig et drop? Nej. Jeg har ikke nogen penge! Nej! Det gider jeg faktisk ikke.
My money ain't good. I know you're gonna be a fireball kicking. Pretty sure. No, believe me. Get out of my way! Kommer bare, dog ikke for push. Enemy removed. Ej. Nu får jeg shield instant, sådan lige snart jeg tager det. What the fuck? Jeg tror jeg har spillet mod ham. Hvordan at du tager 2 hænder for mig til catch. One enemy remaining. Double assist, ja tak. Okay. Jeg får simpelthen 3 assist og 3 kills samme rundt. Hvor det lækkert. Så du Phoenix? Så en centimeter. I need a gun. Jeg så om ikke, jeg skulle bare efter Gekko. Du ikke have, jeg waller dig her. I can't actually not. Don't peek. Ja, smic peek. Spike down A. Hvorfor skal Gekko bare op? Ja, der skilles jo alt muligt i forhold til selskab. Don't peek anymore. Don't peek. Luk røven. Nej, jeg slår flere gange i streg. Nej. Don't peek, luk røven. Og så slår jeg.